Salle, til at starte med tidligere på den her uge, snakkede vi om, at der forhåbentlig snart vil være en ny træner på plads. Nu står vi her oven på en sejr, har ikke en ny træner på plads. Hvor langt er vi i den her proces? Jamen, vi er rimelig langt. Jeg håber, der bliver en afklaring her i weekenden. Ja, det er det. Vi har snakket med en 3-4 stykker, og det skulle gerne falde på plads her i weekenden. En sejr i dag på hjemmebane. 4-2 over AB Tårnby. Hvordan er det at stå og kunne snakke med mig her oven på en sejr? Det er for en gang skyld rigtig, rigtig godt. Det var en fed sejr. Det var så vigtigt, hvis vi havde tabt den her og haft 7-10 point op til 6-1-pass. Det havde været forfærdeligt. Det er et kæmpe arbejde, som Tejl og Søren har lavet igennem den her uge. Stor ros til dem, at de har taget den her opgave alvorligt og virkelig har fået et hold ud af det her på så kort tid. Jeg synes virkelig, det var flot i dag. Det er ikke verdens bedste kamp, men vi får virkelig noget af det, jeg har set på træningsbanen. Det er det, der lykkes i dag, hvor vi kommer over kanterne og det hele og laver nogle flotte mål. Og ja, det er virkelig, virkelig en lettelse. Jeg er også lige kommet fra omklædningsrummet. De er ufattelig glade.